Så lidt over 1930. Uploader stadigvæk. Jeg har ikke fået særlig meget strøm på. Men der er 2 minutter til. Jeg vinder de der to Boeing 717 her. Jeg har 2 minutter til her. Så man så tænkt på, hvor de skulle hen. Så der er ikke nogen af de der 717. Der er ikke nogen, der flyver til Port Blair. Og det der mærkeligt lange navn. Tænk på, der er så tænkt på, om der var for langt. Der er næsten 2.500 derude. Men flyver 2.220, så vi kan prøve, det er fint nok til den ene der. Så vi kan prøve at lave sådan en dobbeltrut. Hver fly vil lave simpelthen en 2 gange om dagen til den, og 2 gange om dagen til den. Se hvad den giver. Fordi der, på den der Fokker 100 giver den overskud. Nu skal der ikke for mange fly ud. Jeg har også sådan en Embraer 190 derude dagligt også. Som på blært ligger tæt på ligger tæt på Bangkok. Man kan også lave sådan en fjollerute til Delhi, Port Blair, så til Bangkok. Og så Bangkok, Port Blair til Delhi der, men det er nok ikke så god ind. Næsten før vi kan nå til Singapore måske. Så det kan man så prøve Port Blair. Port Blair til Singapore, hvor langt er der dertil? Prøv at skrive det. Port B. Port Blair. Singapore Changi. Der er kun 1600 km. Altså man kan også flyve fra Port Blair. Man kan også flyve fra Port Blair til Bangkok og sådan. Så må prøve det og gøre det. Jeg tror ikke der er så meget trafik på Port Blair til de prøver at simulere den virkelige verden. Jeg tror vi har bundet det fly nu. Så man kunne lave videre, man kunne lave Delhi, Port Blair til Singapore. Singapore, Port Blair, Delhi kunne man gøre. Så kunne lave bare en enkelt fjollerute. Så må lad os få lavet de der fly ved at være træt nu. Så må lige finde ud af, hvad det giver. Så er der 3 forskellige fly. Der flyver derude. Så skal lige have en kabine ind. Eller en kabine på. Der ser nu ned på 2,5 millioner. Jeg skal ikke lege flere fly, fordi der er altså en masse fly, der giver underskud. Lad os lige smide dem ned i min 717 map. Eller folder der. Så der er så 15 af dem nu. Så lad os lave sådan en Port Blair. Klokken 8 eller sådan noget. Så kan også gå baglæns. 7.59 går vi baglæns. Der er en der.
Nej, det er simpelthen forkert. Forkert sted, jeg retter. Fem og lige aktiver. Sådan en der. Jeg må lave sådan en Port Blair Singapore. Via Port Blair, jeg tror jeg er åndssvagt, begynder at lave sådan en. Rute. Lad os bare holde til den, begynder at lave sådan nogle fjolleruter. Nu når jeg har så mange fly, der giver underskud. Og så lad os lave den anden. Så det der lange mærkelige navn, THI, THI Group eller andet. Og hvad er den der? Og 7.59, hvor der tid. Så man kan altså også putte for mange ind. Men der var de der hår. Ja, det var nogle af de der. Lad mig lige gøre det her. Det var med, hvis det nu skulle give overskud, så er det jo med til at hjælpe. Altså hvis jeg kan betale de der 4,5 millioner næste uge, og hvis de her giver overskud, så hjælper det mig ugen til næste gang igen. Altså til næste uge. Sådan der. Lad os lige prøve at rykke den her lidt frem. Så er det sådan en perfekt flyplan. Ej, hvis det lige lykkes at betale nu, eller ikke lykkes, og jeg får sådan en nødlån at spille, så kan jeg så betale. Når de her fly begynder at flyve. Så må jeg ikke lige smære nu, fordi jeg skal betale. Mangler 2 millioner. Mangler 3 millioner der.
Og lad os rykke den også. Men man skal tage de her af, det er noget nyt noget der. Man skal tage dem af, før man rykker. For ellers er den låst fast på en mærkelig måde. 8, 10. Det kan den ikke. Jeg må flytte den tilbage, hvor den var henne. Jeg kan ikke engang huske. Jeg kan ikke huske, hvilken en der var på noget. Så. Jeg er også ved at være træt nu. Så der er nok bedre på lidt længere ruter, den her. Hvad er det der? Det er den, jeg lavede nu, så. Det er den der. 2200. Så er der ikke andet om at fortsætte i morgen. Klokken er 10:15 på serveren. Og ham der, El Sky, der han bliver ved og ved og ved. Han er blevet ved med at drukne i flyet. Han blev ved med at lease mere og mere og mere. Så man må spille sit eget spil. Jeg må stille den der. Pause klokken er 10:45 på serveren. Den der hedder GRI, det er min flyvende. Det er den der. Til Triro, man. Klokken 12 midnat, som giver 3.000. Så det er min GRI der. Og ham der, el, han bare overskyller. Han flyver hele natten også. Så jeg vil stille den der. Så vil jeg krølle den her sammen. Så må se på dage, om den giver overskud, jeg har skrevet herpå. Så må se, og det er bare standardpris, så må se, om den giver noget dertil. Med den anden, de der fucker 100, den må lige godt være på forsiden, jeg gider ikke mere nu. Sluk den. Nu. Så jeg vil se videre til den her game video. Og jeg vil se sådan noget sjovt game video. Der er sådan en amerikaner der. Jeg subscriber, den snakker rigtig sjovt. Den her Funky G YouTube kanal, det er et spil der hedder Coco Simulator. Han snakker tydeligt. Og så når det kommer der sådan noget tekst op, hvad de snakker, ligesom tegnesæt, og læser han op på sådan en rigtig sjov måde. Det der, det er en anden en. 2G, tror jeg ned. 50.000. Han spillede, jeg kan ikke huske, hvad jeg spillede. Jeg kiggede på Supermarked Simulator. Han spiller sådan nogle simulatorspil, Supermarked Simulator, og ej, der er amerikaner også. Den anden enkelt er en mindre 2.000 eller andet. Som er Spark i 600 også. Man er ved at kigge på hans mobil. Det er et, der hedder Denisen. Denisen der. Man er ved at klo på sig. Og det er en, der spiller det samme. Det er sådan en pjollerik. Det er sådan en op 5,3 millioner. Det er sådan en, der sidder og skaber sådan. Så jeg har en masse børn, der følger mig teenage. Så vil jeg kigge videre på det. Jeg kigger den altså lige 2 timer, den der. Så jeg vil gå videre på den.